velkommen til min kanal. Og for jer, der er nye her, så hedder jeg Camilla. Og her på kanalen, der kan man se lidt af hvert af forskellige ting og sager fra min hverdag. Og det kan være en god blandet landhandel af det hele. Jeg har ikke lagt mig fast på noget bestemt, så det er lidt som der står i introen. Du må bare se, hvad Camilla har fundet på i dag. Og hvad har jeg så fundet på i dag? Jo, jeg har fundet på, at jeg vil vise noget af det, jeg laver, når jeg er kreativ. Og det er virkelig bare en af rigtig mange ting. Fordi jeg elsker at prøve nye idéer af, og jeg både maler og tegner og laver alle mulige former for figurer og uroer og ophæng. Jeg er nok den type, som hvis man får en idé, jamen, så må man da bare prøve det, og så må det ligesom bære eller briste. Og i min verden, så er det også bare den rigtige indstilling at have til tingene. Der er jo ikke noget forgjort i at prøve det. Jeg vil gerne prøve at vise jer i dag, det er at væve på grene. Og det er noget, jeg har gjort et par gange før her på det sidste. Det var en idé, jeg så på Pinterest. Og jeg har det sådan, at jeg kan bedst lide at gøre tingene til mine egne, så det er forkert at sige, at jeg ikke bliver inspireret, for det bliver jeg. Så jeg så de her hæklede, nu kommer jeg hele vejen rundt her, de her vævede, det var det vi var frem til, de her vævede grene på Pinterest. Og så tænkte jeg, det prøver jeg. Jeg satte mig ikke ind i, hvordan de havde gjort, eller noget, hvordan det hang sammen. Så jeg har bare valgt min egen måde at løse det på. Hej igen. Jeg er lige på vej ned i Netto, fordi jeg lige vil prøve at finde noget garn til at væve på min gren med. Så der får I lige lov til at komme med ned og tage et kig. Lige hurtigt at vise, jeg har taget her, har jeg grenen, som jeg gerne vil væve på. Ej, der er et hår. Hårsat. Og et hundehår. Så har vi lidt af Gilbert med. Og det jeg så vil gøre, det er, som I så, der nede i Netto, der fandt jeg det her snor. De andre gange, jeg har vævet på grenen, der har jeg faktisk brugt almindelig bomuldsgarn rundt om her til at lave, jeg ved ikke engang, hvad man rent teknisk kalder det der, hvor man de her snore, man sætter, som man kan væve i. Men det synes jeg har en tendens til, at der bliver trukket lidt i det, så det giver sig lidt for meget. Og det her bomuldssnor forestiller jeg mig ikke vil give sig lige så meget som bomuldsgarnet vil. Så derfor så har jeg valgt noget. Faktisk købte jeg også det her nede i Netto en dag. Og det her, det havde jeg i forvejen. Og så vil jeg prøve at kombinere de her tre, kan man se det? Ja. De her tre farver på min pind. Så det bliver lidt spændende at se, hvordan det kommer til at fungere. Velkommen tilbage igen. Det er lige blevet næste dag, og derfor så har jeg håret op og en anden bluse på. Det sidste I så til mig, det var, at jeg kiggede ud af et vindue og vinkede til nogen, og det var faktisk en
af mine naboer her i området, som var ude at gå, og så tog jeg lige en tur sammen med hende, sammen med Gilbert, så var det blevet sent, da jeg kom hjem, og derfor så sidder jeg her igen nu, i et andet rum med noget andet tøj, som I kan se. Jeg har lige forsøgt mig med det her, som sådan en test, det her bomuldssnor, som jeg postulerede, kan man vist godt sige, eller tænkte over, om kunne være bedre end bomuldsgarnet til at vikle om pindene. Det kan vi vist så roligt sige, at det var det ikke, fordi for det første så glider det meget på pinden, og for det andet så ser min pind nu sådan her ud, fordi den knækkede. Da det her bommelsnor ikke er lige så eftergivende som garnet, så skulle jeg hive rimelig meget for at få trådene til at ligge sådan stramt og godt til at kunne væve i. Og det resulterede så i, at pinden gav efter. Så jeg vil ikke anbefale at bruge bommelsnor, medmindre man har en virkelig solid pind. Så jeg er også blevet nødt til at tage en anden pind, end den I lige så i forberedelserne, men det er okay. Vi tager bare simpelthen noget af det her bomuldsgarn i stedet for, og så gør man simpelthen det, at nu har jeg taget en lille pind, fordi det her det er mest af alt for lige at vise, hvordan og hvorledes man gør det her. Så vælger man den side, som man helst vil have knuderne på, og så laver man lige sådan et råbåndsknop. Gang med at vikle. Jeg tager den en gang rundt om på hver side her, og det kan man så se. Herop for oven, og så vil dit færdige resultat, det vil se sådan her ud. Og så væver man så herinde i. Hvis den skal stå i en, så har jeg fået bundet snoren fast på, og min gren ser sådan her ud. Jeg vælger i den her tutorial bare den her video bare at væve på den ene side, for at have en stoppenål. Og så får man taget, jeg er lidt doven, så jeg tager en lidt lang tråd, fordi så er jeg fri for at skifte den så ofte. Så klipper man af. Så binder du den ene ende fast nede for enden, hernede i bunden af din gren. Og det sker lige, de her garn er sådan lidt, fordi det er sådan lidt flimret. Og der laver jeg igen et råbåndsknop. Det her, det skal være min forside, så derfor har jeg bundet den her om. Så stikker man igennem, så knuden er på den anden side. Jeg skal lige. Og så går man simpelthen bare i gang. Og væve, det fungerer sådan, at du går under den ene, over den ene, under den anden, over den ene, under den anden. Det er vigtigt at huske at skubbe garnet sådan sammen på vejen, fordi ellers så sker der det. Jeg vil lige nævne en ting mere. Da den her jo går ned i en vinkel, og man væver lige op og ned, så på et tidspunkt, så vil der ikke være plads til, at man kan væve længere hernede for neden. Og så gør man simpelthen bare det, at man begynder at springe en tråd op, det vil sige springer den nederste tråd her på tværs over, sådan så til sidst så væver man måske kun på de her heroppe. Og hvis I bemærker det, så det her garn, det begynder at blive løst, men det er simpelthen et spørgsmål om, at man selv lige må sørge for at trække det lidt op en gang imellem. Sådan er det. Det er et irritationsmoment, som man må lære at leve med, hvis man gør det her på den måde, jeg gør det. Okay, folkens. Nu sidder jeg så her med min anden knækkede pind. Det ser så sådan her ud. Og jeg forstår det simpelthen ikke, fordi jeg har lavet sådan ikke voldsomt mange, men jeg har da lavet nogle vævede grene. Og det plejer bare ikke at ske for mig. Altså, jeg tror godt, der kan være noget læring i det her. Jeg tror godt, jeg ved, hvad der er sket. I min iver for at vise jer alle sammen det her færdige produkt,
så tror jeg nok, jeg måske er kommet til at rushe tingene lidt. Og det har så resulteret i, at jeg blev lidt utålmodig og begyndte at nærmest hive lidt i tingene. Og det kan vi jo så alle sammen lære af det her, hvis vi ønsker at prøve at væve på grenen. Altså, det er selvfølgelig, de kan holde til noget. Det kommer jo an på, hvilken gren du vælger. Men altså, man kan også flå for hårdt, Camilla. Man kan flå for hårdt. Nå. Men der er jo ikke noget, der er så skidt, at det ikke er godt for et eller andet. Så derfor så ser jeg det her som en glimrende mulighed for at vise jer nogle af de grene, jeg allerede har fået lavet. Fordi jeg tænker, jeg fik sådan ligesom vist the basics i, hvordan og hvorledes man nu væver på de her grene. Så jeg tænker, at i stedet for, at jeg laver en, så viser jeg bare nogle af de grene, jeg har fået lavet. Og så tror jeg har fået en gæst. Hej Clara, kom bare ind, skat. Prøv at se, hvad mor hun har lavet. Wow. Den knækkede. I see. Den knækkede meget. Det var den anden gren, der knækkede. Nå, jeg har ikke den første, der knækkede. Den er jo nok smidt ud allerede. Har mor lavet mange, vævede grene her på det sidste? Jeg kan lige se. Ja, ved I hvad? Det er da så fint. Så nu henter Clara nogle af de andre grene, jeg har fået lavet, som ikke knækkede. Hvis I kan fornemme en lille smule irritation, så er det rigtigt. Det gik ikke lige helt, som jeg havde tænkt. Men selvom at det så ikke er den samme gren, som jeg ellers gjorde meget ud af at vise fra start, så er konceptet nøjagtigt det samme. Her er de sørgelige rester. Piu, piu, piu. Okay, Clara, hun har fundet noget frem. Wow. Piu, piu, piu. Wow. Hold op. Den her, den har jeg... Prøv at tage dem der ud af frame imens, skat. Sådan der. Nej, du behøver ikke. Bare dem. Den her, den har jeg hæklet på. Eller ikke. Hvorfor bliver jeg ved med at kalde det hæklet? Den har jeg vævet på her. Med det der garn, jeg faktisk forsøgte at vise jer før. Og den ser sådan her ud. Vi tager nogle stills af dem bagefter også. Så er der den her. Det er en ordentlig bøve. Og den knækker ikke bare lige. Der har jeg også. Nej. Ja, det er fint nok. Og så er der sådan en lille sød en. Kan du vise den helt hen til kameraet? Jeg faktisk har malet den også. Jeg ved ikke, om folk kan fornemme. Jeg skal også lige vise min pind. Og så har Clara lige en pind. Hun også gerne vise. Jeg ved ikke, om jeg har lavet nogle mønstre på. Kan man se her. Ja. Nå ja. Clara, hun har også... Vi har også malet på pinden. Men det er jo så et helt andet tema, kan man sige. Ja, jeg tænker, at vi vil takke af for den her gang. Det var ikke lige den slutning, jeg havde tænkt mig, men sådan kan det gå, og det er der jo bare ikke rigtig noget at gøre ved. Det viser bare, at verden ikke er perfekt, og fejl sker, og sådan er det. Kan du sige farvel, Clara? Hej, hej. Det var det. Nå, hej, hej. Hej, Inge. Hej.